på musikken. Alle de der ting, vi var bekymret for. Men det fede er, du har grint mere, end jeg har sagt Allerede? Damn, det er gået stærkt. Supernova! Ja! Meet up i vores kære Supernova. Yeah. Supernova. Boom, bang, ding, dong. La, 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 la. Yes. Så hype den over. Vi er glade for Nova. Jeg er især super glad for Supernova. Super. Nova. Yeah, okay. Joken er lidt død, men virker stadigvæk. Det gør den. Den dør aldrig. Den dør aldrig. Det er super godt. Nej. Som sidder med hans tre skærme, og jeg prøver at se der. Og få et ordentligt skub i måsen, at sige. Og der var simpelthen lige 10 kroner fra No Guns. Tak, No Guns. Tossi fedt. Det er Allan. Sparer ikke mig for det. Nej, og der var simpelthen en donation mere. Allan Pedersen sender en 50'er. Nice, Allan. Tak for det. Allan Jeffen, eller? Ja, der er i hvert fald deroppe af. Ej, igen. 40 kroner. Sådan, mig. Og det var Svante. Husk lige det. Det er... Der var 25 kroner fra Mads Kæmpe. Brug dem fornuftigt. Høsblyd. Der var lige en enkelt krone fra Sebastian. Det var godt. Der fandt du lige et overskud knippet. I late time, fordi vi har en, der arbejder. Men der var lige noget, det kom, den kom der. Klingende ind der. Moi, c'est moi, skal der være dårlig, eller hvad? Og du kører den simpelthen så selvglad med en, jeg for lækker. Ja! jo, det virker også, når Engberg, han skriver det. Hvad sker der? Hvorhen? Jamen, der er en donation. Twitch, Snapchat, derovre, og det er Mads Kæmpe, der smider 20 kroner. Sådan. Den her gang, der havde vi det. Mads Kæmpe, tak for det. Men skal en bold og en lur. Det er rigtigt. Jeg har lavet mad i bundbygget, og det var det. Og der kommer 50 fra den bar. Sådan, Nella. Tak, mange, like mange tak. Liker den på facen. Thomas Carlsen donerede 5 kroner. Det kan vi. Det kan vi. Men skal vi have nogle flere? Skal vi have noget mere? Værsgo, folk! Kom der! Og vi liker på Facebook, også Svante. Men det sjove er, at du kan se, at han Svante, har så været... Svante, du skal smile. Nej, men det der bare det sjove, det er, at alt det, du har skrevet, det er bare det. Nej! Han har ikke det. Det fikser du. Ja. Hedder Arthur. Sådan. Ikke fordi, jeg blev der 2 gange, men tak, Thomas. Sådan dag. Nu har jeg lavet penge. Takker. Det er simpelthen Sebastian. Og en triller. En halv triller. Sebastian, hvad er der sket? Har du fået penge fra hvad hedder det? Har du rullet nogen? Han har rullet nogen til de der teenager. Teenager? Han har rullet en teenager. ikke lige så mindre. Mange tak for det. Tak. Jeg var ikke på Facebook. Og det er på en mand af kæmpe. Det er med ham godt fået. Ja. Og coach Ingeberg. Han kom 80 kroner. Buja! Sådan til Ingeberg. Og han smækker lige med en vi lægger nummer 1 ting at lave til min op. Der kom en donation. Det var Allan Pedersen, der smed en 50'er. Buja! Tak, Allan. Mange tak, smukt. Allan. Om John. 200 kroner fra Lot. Fra Lot. Lonnie. Tak for det. Lonnie. Det var en Lonnie. Og det var liker den lige. Og så en på face med den der. 200 kroner. Det var da svært. Undskyld, jeg er helt hyped. Ja, det er altså, også. Det plejer jo der. Kunne der det. Det plejer at være dig, der smider det. Nu har jeg det. Tak for det. Hold tak for op. Det. Har jeg da lige noget at leve op til dig. Ja. Jeg tror bare, jeg tager noget vand herovre, fordi jeg trænger lige til den ikke. Men, jeg kan ikke huske, hvad... Ja. Men det er det. Og det er simpelthen... Huja! 25 kroner fra VM. 25? Der mangler et 0. Jeg sad godt og kiggede med, og blev ikke kommenteret det. Og så kom der 25 kroner fra VM. Vi skal have nogen, der skal donere. Det bliver så bare mig i dag. Ja, jeg vil okay, synes, at okay, det skulle okay, penge i kassen. Okay, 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 okay. Da,
der jo ja. Her så kan du lige 45 kroner fra No Guns. Godt, No Guns, du får lige en like inde på facen. Var alligevel ny for mig, den der. Og der kom der simpelthen en 20'er mere fra No Guns. Hvad fanden, lige den lige i baglommen? Hvad står der herop? Nå, det bør man. Det skulle være rent. Nej, No Guns, han bliver da ved. Ej, ja, det så man få ud af, hvis han tror, du havde en datter eller ikke. Det havde jeg også. Eller den har jeg så sådan en grej. Ja, ja. Nej, lige den måde. Ja. No Guns, hvad er det? Altså, No Guns. Hold da op, mand. Du kommer så mange gange. Jeg skal, ja, den ja, ja, det bliver jeg nødt til. Hvad står der herovre? Jeg bliver nødt til at klippe det der ud. Så har han bare No Guns. Ha. Nej, okay. Som bliver... Hold op, No Guns. Hvad har du? Har du vundet lotto eller sådan noget? Spændende ind. Men som bliver den... Nu skal jeg huske, om jeg kan den præcise dato. Thomas, hjælp mig, hvis jeg tager fejl. Jeg kan godt lige se, om jeg gør det her. Men lørdag den 6. juni slører. Løfte sløret for... Hold op med 10 øre! Jamen, det er den skinne, der hedder Horsens Haner. Prøv at sige nam mig bedre til dig. Rim... Hvad? Nej, det tror jeg ikke. Rim... Står det ikke her?